Hej Benjamin. Tak fordi jeg måtte komme. Hvad er dit problem? Mit problem er jo, det er jo statistikker. De var bare ude i baghaven, da jeg mindst ventede det. Kan du hjælpe mig med at løse det? Nej, jeg kan godt hjælpe dig. Det lyder godt. Tak skal du have. Ja, Benjamin. Så er det godt, jeg lige har løsningen til dig. Det var da en flot fisk, du har tegnet der. Stasi! Stadig stykke!